I fået ud af det her mindfulness for det? Jeg synes, jeg er blevet bedre til at sådan ikke stresse mig. Og sådan bare tage det roligt. Ja. Jeg synes også, sådan, at man får mere sådan ro i kroppen. Ja. Ja. Er det noget, har I brugt det og tænkt over, om I har brugt det andre steder end i skolen? Jeg har brugt det en gang, da jeg skulle sove, fordi jeg ikke kunne falde i søvn. Så prøvede jeg at gøre det. Ja? Hvad gjorde du så? Så lagde jeg mærke til min vejrtrækning og sådan noget. Ja. Hvordan var det så for dig at gøre det? Det virkede faktisk sådan lidt, jeg faldt bedre i søvn, hurtigere i søvn. Ja. Før der var det sådan lidt, at når jeg skulle til sport, og jeg sådan ikke havde noget af mine lektier, så tænkte jeg hele tiden på det, når jeg skulle spille tennis og sådan noget. Og så efter, så var det bare sådan, så kunne jeg være helt afslappet, fordi så tænkte jeg bare sådan, at jeg havde masser af tid til det. Okay. Så du var mere bevidst om det på en eller anden måde? Ja. Hvordan har I mindet jer selv om at være bevidst om det, eller lige tænkt på det? Hvad har I gjort? Det er bare sådan noget, der kommer, når man har været vant til at have det i så lang tid, så er det bare sådan noget, der kommer frem. Jeg har haft det i ret lang tid. Jeg synes selv, at jeg var sådan mere oppe at diskutere med andre sådan før. Men det var ikke sådan rigtig skændes, men det var bare sådan, hvor man diskuterede og var lidt uenige. Ja. Og det gør vi ikke så meget mere. Okay, så der er en forskel i forhold til det. Det har hjulpet en del, fordi med det meditation, der har jeg fået mere ro i kroppen, og du er bedre til at sidde stille. Ja, jeg synes også, det har påvirket sådan hele klassen. Ja, synes I, det er rart, at det er sådan? Ja. Man koncentrerer og lærer meget bedre. Og vi får mere arbejdsro, så kan vi lave det. Jeg er blevet mere rolig i kroppen, synes jeg. Altså det der, som der er blevet sagt før, det der med, man stresser slet ikke over ting længere. Man tager det bare roligt og tænker, at jeg kan sagtens nå det, jeg har meget tid. Jeg synes, der er mange klasser, der er bedre til at sidde stille. Så. Det kan være meget rart at have det i gang imellem. Hvis det nu var for eksempel ligesom i dag, der vi fri alle 3. Det kunne sagtens være, hvis det var en lang dag. Så kunne det sagtens, at man skulle have et eller andet, så man kunne få noget, så man blev sådan lidt rolig, fordi det er svært at koncentrere sig til at have det fra 10 år ud til alle 3. Jeg vil gerne anbefale det, fordi jeg synes, at det har hjulpet meget ved klassen. Også i timerne, og der er mange, der er blevet meget bedre til at sidde stille og bare være rolig. Altså man bare kunne gøre det ligesom sådan lidt også i sådan et par uger, og så kunne man måske gå videre til en ny klasse, fordi også kan man vende tilbage til dem senere og høre, hvordan det er gået, og hvordan de har det efter det. Ja. Kan du mærke en forskel fra før og efter vi skal have det? Ja, fordi at folk er begyndt at sådan ændre sig lidt, fordi da I kom med nogen, så blev sådan bare meget mere nogen, og sådan, så var vi mere aktive i timen. Okay. Hvordan aktiv? Sådan. Nogen lavede noget, og nogen ikke, og så var der sådan lidt, de talte højt til hinanden, eller stod og pjaskede lidt til hinanden. Ja, folk de er mere rolige. De er mere rolige sådan efter. Sådan, ja. Og kan du mærke du selv? Hvordan er du selv? Jeg synes også, jeg er blevet sådan mere rolig, når man er færdig med det. Så er man sådan mere klar. Mere klar? Ja. Så jeg er sådan at komme i gang med at arbejde. Okay. Altså, jeg synes ikke, der er så mange, jeg synes ikke engang, der er nogen, der bliver mobbet eller noget. Er det noget, der ændrer sig? Ja. Ja. Fordi før der sagde sådan nogle grimme ting til hinanden, og det synes jeg ikke gør nu. Ja. Hvordan tror du? Det ved jeg, fordi vi har hjulpet hinanden. Igen det der med, man kan godt mærke, at folk er mere rolige i det, og sådan, ikke, og sådan folk de er hurtige til at sige, sådan er hurtigere til at sige undskyld, hvis de har sagt eller gjort noget. Bruger du det, du har lært i mindfulness? Ja, nogle gange, hvis jeg bliver sådan lidt sur eller et eller andet, så går jeg ind i mig selv, eller hvis man nu kalder det sådan, og så trækker jeg vejret, eller sådan stille og roligt, og så gider jeg bare ikke at tale sammen, og så, eller så bliver vi bare gode venner igen. Ja. Så du bruger det sådan i din hverdag? Ja. Er det både her, eller og derhjemme? Alle steder. Alle steder? Og hvad gør det ved dig? Hvordan hjælper det dig?
at jeg bliver mere afslappet. Hvordan bruger du det i hverdagen, Andrea? Altså for eksempel, nu har jeg en lille søster, som jeg har en tendens til at blive sur på, eller omvendt. Og så hjælper det nogle gange bare lige at lave den der, sådan, tager lige et par dybe indåndinger, og så sådan, hænger væk. Og hvad sker der så, når du gør det? Jeg bliver bare mere rolig i det, og så bliver man sådan lidt... Nogle gange så har man bare det der, man kan ikke rigtig lige, man har ikke overskud til at lave lektier. Men det bliver bare sådan lidt nemmere, fordi man har mere ro i kroppen, og så man bare... Hvad tænker du om det? Hvad tænker du om det? Det kan også være meget godt, fordi hvis vi nu er sådan... Hvis det nu bliver sådan en dag, hvor vi er fri 2:30, og så bruger vi det i slutningen. Fordi så er det meget dejligt, fordi man bliver rigtig hurtigt træt, når man er fri sådan rigtig sent. Hvis det skulle være en del af skoleskemaet, hvilken klassetrin tror du, det vil være godt at starte i? Nu har I jo haft det 6. Ja, jeg tror, 6 er en meget god idé, men jeg tror også, sådan, det med de små klasser, sådan, det er omkring det er første og anden klasserne. Jeg tror lige, når klassen, det vil være lige, altså, de vil have lidt svært at koncentrere mig. Ja. Og så deroppe i de store klasser, hvor de også er fri ret sent. Så deroppe tror jeg også, det vil være en god idé. Jeg synes, der er blevet mere ro i klassen, Ja. og jeg er blevet bedre til at afslappe. Ja. Og være afslappet. Ja. Så hvordan føler du, at der kan være en forskel nu i forhold til før? Altså, ja, jeg synes, der er en forskel. Ja. Og det er nok, at det også er blevet mere ro i klassen. Ja. Og folk også er blevet bedre til at afslappe. For i starten, der var der mange, der ikke kunne finde ud af at lukke øjnene, når man skulle det. Men det kan man. Det er vi blevet bedre til. Ja. Og du har svært ved det i starten? Eller? Ja. Hvad var det, der var svært, tror du? Altså det, når du skulle lukke øjnene, så det var, at andre kiggede på en. Og så også alle de lyde, der var, når man gerne kunne se lydene. Ja. Ja. Så hvad var det, hvad har gjort, at du godt kan nu? Det er mere, at jeg har prøvet det så mange, altså at vi får øvet det så mange gange. Det er så afslappende. Ja. Og andre personer også får mere, altså lukker mere øjnene. Ja. Tænker du over nu, at de andre måske kigger? Kun en smule. Det kan jeg. Nej, det er sådan. Altså, der er ikke så mange, der driller hinanden mere. Nej. Det er blevet bedre i klassen, synes jeg. For da vi startede i 6. der var der rigtig meget små drilleri. Ja. Jeg ved ikke, hvordan der går ud af klassen. Ja. Men jeg synes, det blev bedre, efter vi har haft det her, synes jeg. Ja. Vi har fået et bedre sammenhold. Hvad tænker du i forhold til det, Morgan? Altså, vi har fået et mere venskab over for, at vi skulle sidde og give massage til hinanden, så har vi haft talt lidt mere sammen. Og fordi før i tiden var det mere sådan, at på en måde, dem der var sammen, de var ikke sammen med andre på dem, hvis du forstår, hvad jeg mener. De var mere sådan, nu er vi rigtig gode veninder, og nu skal vi bare være sådan hele tiden. Men vi har haft mere dreng- og pigevenskab, så vi lærer i hvert fald hinanden at kende lidt mere som klasse. Så hvordan bruger du mindfulness sådan forløbet og det, du har lært i din hverdag? Altså når jeg kommer i skole her, og jeg laver det med os, så prøver jeg at koncentrere mig så meget som muligt om de ting, vi laver, for at blive mere afslappet og for at kunne fokusere mere på det, jeg laver bagefter. Jeg bliver mere afslappet, synes jeg. Og jeg bliver bedre til at fokusere. Og jeg bliver bedre til at føle ting inde i mig selv. For eksempel også mærke ting inde i mit hjerte. Og som at føle fødderne. Og hvordan man trækker vejret og sådan noget. Kunne du forestille dig, at det måske kunne være en del af skoleskemaet? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Jeg tror, der er rigtig mange, der godt kunne lide. Ja. Mest massage. Ja, Men det er vi rigtig glade for. ja. Så hvad fik du ud af det her mindfulness-forløb? Altså, jeg slog mere af, så jeg kunne være mere frisk i timerne også. Altså,
så jeg ikke skulle tænke på alt andet. Så jeg er frisk til at komme ind i timerne. Ja. Så lære noget mere, ikke? Ja. Hvordan var det, synes du? Det var fedt. Ja. Så. Var det noget, du har prøvet før? Nej. Men var det mærkeligt, synes du, sådan til at starte med? Ja, lidt mærkeligt, ja. Ja. Men du lærte det? Ja. Super. Så hvordan føler du, at der er en forskel fra før du var med i det her forløb, og så til nu for eksempel? Altså før, der var jeg sådan lidt stresset, hvor jeg så skulle jeg hele tiden tænke, nu skal jeg ind i skolen, og så nu har jeg det ikke hyggeligt med, ikke? Men så når jeg kommer nu, så har jeg det mere hyggeligt, og så bliver jeg mere frisk til det. Bliver jeg mere glad for det, ikke? Ja. Er der noget, du tænker på, sådan når du, altså før i tiden, når du siger, du sådan var stresset, var det sådan noget, du tænkte? Jeg tænkte hele tiden, nej, nu skal jeg da væk, og sådan noget, ikke? Okay. Men ja, jeg stopper mere af, så det er fint nok nu, ikke? Ja. Så hvad tænker du nu, sådan når du skal ind? Jeg har stadig ikke tænkt, så nu stopper jeg bare mere af. Så inden jeg går i skole, så stopper jeg mere af. Gør lidt efter jeg også. Hvad siger du til dig selv, for at du kan være mere afslappet? Altså jeg ikke skal tænke på det, jeg skal bare lukke alle tankerne ud, og så bare komme derhen. Super. Hvad har det givet dig, det her mindfulness i forhold til kammeratskab? Vi er mere sammen med andre også. Altså, et af vi ikke rigtig altid er med sammen. Ja. Og hvad når I er sammen, hvis der nu opstår en konflikt eller et eller andet, noget I bliver uvenner over eller sådan? Hvad er der en forskel i det nu i forhold til? Ja, der er ikke så mange konflikter med, så. Altså, jeg synes ikke, der er sådan noget, så. Nej. Kan du selv mærke en forskel, at du ikke bliver irriteret, eller? Ja, lidt faktisk. Ja. Altså, jeg bliver bare mere afslappet. Altså, jeg koncentrerer mig mere, ikke? Fordi jeg har fået lov til at slappe af i første timer, eller i første kvarter, eller sådan noget. Så får jeg lov til at slappe af, og så bliver jeg bare mere frisk til at lave det. Men jeg er ikke helt sådan. Hvordan er det at være dig i dag, i forhold til før forløbet? Dejligt. Ja. Jeg noget, jeg kan ikke sige, det er bare dejligt at være. Så hvordan bruger du det, du har lært i mindfulness-forløbet i din hverdag uden for skolen? Jeg bruger det bare, hvis jeg er sådan virkelig super morfar eller noget, så går op på værelset, så de tager de og slapper af, og så de tænker på noget, vi har lavet. Ikke? Så du bruger det? Ja, lidt. Nogle gange. Ja. Hvad får du ud af meditationen, når vi har lavet den? At jeg kommer mere ind i mig selv, og tænker mere på mig, end at tænke på alle andre. Og hvad gør det så ved dig, at du kan tænke mere på dig selv? Altså, jeg bliver mere glad, Så jeg tænker mere på, hvordan jeg har det, og ikke andre. Ikke? Så hvordan kan du mærke dig selv, hvis man nu tænker på før forløbet og så nu? Kan du mærke en forskel i, hvordan du kan mærke dig selv? Ja, når vi har lavet det, så kommer jeg åbenbart, jeg kommer mere ind i, jeg har prøvet før. Så. Ved du, hvordan du skal gøre det, og komme ind i dig selv og mærke dig selv? Jeg skal bare lade tankerne flyde, og komme væk, og så slappe helt af hele kroppen. Og så kan man automatisk komme væk. Super. Hvad kunne du godt tænke dig mere i? Måske lidt mere med at komme ind i sig selv igen. Det kunne være fedt. Ja. Kunne du tænke dig, at du skulle fortsætte sådan et mindfulness? Ja, det ville være rigtig dejligt. Ja. Jeg ville i hvert fald være rigtig glad, hvis det kommer igen. Ja. Hvordan skulle det så være, hvis du sådan skulle? Skulle det være hver dag, som det har været? Eller? Ja. Det er virkelig dejligt i hvert fald. Er der en af tidspunkterne, du synes, der er rarest, eller er det lige meget, hvornår på dagen det er? Det er lige meget, hvornår faktisk. Måske lidt mest om morgenen. Ellers, ja. Hvad nu, hvis det var en aktivitet, der lå efter skoletid? Var det sådan noget, du ville vælge? Ja. Det tror jeg faktisk godt. Tankerne er koblet op på ballonen.
og flyder videre væk med ballonerne i skyen. Du mærker dine hænder. Der skal være træer. Der skal være søer. En lille løsning, hvor du kan sidde med et tæppe eller på en bænk og slappe af. Lad følelsen brede sig hele vejen op i lårene. Hele bækkenpartiet. Mærk begge ben. Fra dit underliv og bæltestedet til og med fødderne. Mærk, hvordan du slapper af i hele området. Hvordan det føles som et hele. Mærk, hvordan denne behagelige følelse af ro bevæger sig videre op. Hele vejen ind i kroppen og hele vejen udenpå. Huden breder følelsen af ro og velvære videre op til brystet. Panden er helt afspændt, glat og blød. Hovedbunden og ørerne slapper af. Begge hænder bevæger sig fra side til side som store bølger. Med fingrene 2 og 2, næppe sammen med ryggen. Hænderne knyttes og med håndkanten laver små cirkler. Okay. Med 2 fingre næppes der på ryggen. Så flader hænder og kører strap om på ryggen.